vise jer, hvordan man binder slips. Og som I skal se, så det der, det er sådan, som det til allersidst skal se ud. Så ja, lad os gå i gang. Nå, kom lige at stå med det der. Så ja, det første du gør, det er, at du tager den lange del af slipset over den korte. Nej, Kar. Man starter med at putte den ned på den. Det skal helst være hernede, for det må ikke være for langt, fordi så ender det med, at slipset kommer til at se sådan her ud. Så helst heroppe. Så det første du gør, det er, at du tager den lange over den korte, og så den lange under den korte. Så det kommer til at se sådan her ud. Efter det her, tager du den her del af slipset, og tager det om her, ned her. Ups. Som det her. Som det her. Som det her. Som det der. Ja. Vi skal lige tage lidt tid her. Så skulle du gerne have sådan noget, du ser sådan her ud. Så tager du den her del af slipset, og tager den over det andet del af slipset, så du får ligesom sådan en lille fin ting. Ja, sådan lidt lille. Ja. Ikke også? Og så tager du simpelthen bare slipset under her. Nej, undskyld, det gør du ikke. Du tager den op her. Du tager den op. Og så ned her i det her lille hul, der er lige her. Og efter det skulle du meget gerne være rigtig, rigtig tæt på at have dit slips. Se, nu mangler du bare at få den herop til der, hvor dine ting er. Du tager, så du tager den nederste herunder og hiver bare op. Og så skulle du gerne ende. Så skulle du gerne være. Det her. Ja. Bortset fra, at vrangen vender ud på din karl. Ja. Men det er lige meget. Det er bare sådan en tutorial her, ikke? Okay, ja, en tutorial. Yay, tillykke! Yay. Her har vi to børn med bundne slips. Yay.